Kommunalbestyrelsen i Rødovre indstiller til undervisningsministeriet, at den skal fritage eleverne i folkeskolen i Rødovre Kommune fra de nationale test i år 2021. Mit navn er Peter Mikkelsen, jeg er valgt for enhedslisten til kommunalbestyrelsen, og vi er voldsomt glade for, at det lykkedes at samle hele kommunalbestyrelsen om at indstille til undervisningsministeriet at fritage eleverne fra de nationale test. Det undervisningsår, som de folkeskoleeleverne har været igennem det sidste år, har været mildest talt uforudsigeligt og foranderligt i forhold til den undervisning, som man måske havde planlagt. Derfor så giver det ikke nogen mening at lave nationale test på, hvordan undervisningen, elevernes udbytte af undervisningen, fordi det kan være noget helt andet, der i virkeligheden er blevet undervist i. Derfor er det en god ting, at vi er blevet enige om at indstille til undervisningsministeriet, at vi ikke skal have de nationale test i år 2021. Man kan så sige, at enhedslisten er i det hele taget ikke tilhænger af nationale test. En gris bliver ikke tungere af at blive varet, og en elev bliver ikke klogere af at blive testet. Prøver kan lærerne gennemføre, når de mener, at det giver mening, og når de gerne vil afprøve, hvad eleverne har fået ud af undervisning. Og det giver meget mere mening, end at bruge den, så man kan rette de fejl, der er centralt eller på skolen, frem for at gøre det ved nationale test, som ikke er andet end benchmarking i forhold til, hvordan undervisningen skal foregå. Så rigtig godt, at vi er blevet enige i Rødovre. Jeg håber, de bliver enige om det andre steder, så det kan sprede sig, og man måske på sigt kommer helt af med de nationale tests.